På den jyske højderyg midt i Jylland finder du Rørbæk Sø og udspringet af de to største åer i Danmark, Gudenåen og Skjernåen. De løber i hver sin retning mod havet. Egekrattene vokser overalt, og området er fyldt med kulturhistorie, smukke landskaber og spændende natur. Her finder du blandt andet resterne af Danmarks første badeland, hvor Hærvejen krydser din vej. I dette blomsterrige vil du kunne opleve den orange dukatsommerfugl, som lever på heder, bakkeskråninger, enge, overdrev og i skovlysninger. Rødrygget tornskade lever også her og forsvarer sit territorium i den lysåbne natur, hvor der vokser spredte træer og buskæser. Dens livret er insekter, men den kan også kaste sig over firben og frøer. Når den samler forråd til dårlige tider, spider den sit bytte på torne i tjørnekrat og vilde roser. I de små og rene vandhuller i tindet krat lever den sjældne løgfrø. Den kræver særlig opmærksomhed, for den er truet af udryddelse, og den lever kun ganske få steder i Danmark. En masse nygravede vandhuller og udsætning af dens haletusser skal hjælpe denne paddeart med at overleve i Danmark. Kun få har set den, for den ligger nedgravet i jorden om dagen. I gamle dage kom man tit til at grave den op sammen med kartoflerne, derfor har den fået kælenavnet Kartoffeltrollen.